Jo, jeg er Jonathans bror, og i dag så vil jeg kviksælge nogle af hans spillere på hans klub. Lad os bare komme i gang med dag. Okay, det er lidt svært med en hånd at filme, men lad os bare ja, søg nu. Oh, man of the matches. Oh my god, altså. Jeg er ikke særlig ond, så jeg går bare herhen. Og så kviksælger vi... Hvem kviksælger vi? Kviksælger vi ham, mand. Lad os se. Der har vi ikke der. Han kviksælger vi bare. Farvel til ham. Farvel Gibson. Okay, vi går lige lidt mere fremad her. Okay, vi har Skrattel. Man. Farvel til dig. Okay, og så har vi Coutinho. Hvem tager vi? Vi tager... Hvem tager vi? Tager vi Fabregas? Nej, vi tager ikke Fabregas. Hvem er ham der? Nej, ikke Cahill. Farvel Champas. Farvel. Tapper. En tapper mere. Farvel til dig. Mange tak fordi I så med i den her discard-video. Og det var altså lige for discard ham Jonathan spiller, han er mørk, det der taber. De han er pejs. Og mange tak for I så med. Og husk at like og subscribe til den her kanal, Jonathans kanal. Det fortjener han, når jeg har kviksølv i master, han spiller. Så mange tak fordi I så med. Og det har jeg sagt 3 gange, men vi ses næste gang.